Og netop det her forsvar, Poul for OB. Kasper Larsen spiller ikke helt så godt, når han spiller sammen med Daniel Høgh, som han gør sammen med Anders Møller Christensen. Nej, sådan har det ikke været. Og man har jo, de har jo en grim oplevelse, der skal være skal sige fra pokalrunden ind i parken. De skal jo selvfølgelig spille bedre i dag. Og det gør bare de der individuelle færdigheder, gør det bare rundt på de andre. Ikke offside. Rasmus Jønsson ind. Rasmus Jønsson prøver at finde Anders K. Retur til Kusk. Og igen OB. Men forbi. Ikke offside. Kæmpe chance til Emil Larsen. De har faktisk haft nogle rigtig, rigtig gode afleveringer ind her. Selvfølgelig Wirtz mangler også, men den aflevering igen. I anden gang tidligere var det Falk, og den her gang Emil Larsen, der får træf på. Ja, der er altså meget, meget, meget åbent i OB's bagerste her. Jakob Elvan! Oh. Superredning af Toppel. Masser af plads til Nikolaj Thomsen i venstre. Jønsson og Anders Kåre, så fører OB med 1-0. Jeg tror, det var Jønsson, du. Nu har jeg lige snakket om ham. Lidt klods, men rigtig, rigtig flot spillet. Det er selvfølgelig dygtigt, at Nikolaj Thomsen samler tre spillere. Den der Jønsson, ja, det er et selvmål. Ja, det ender med at være et selvmål. Ja, det er sådan en skidt aflevering. Som gør det, Emil Larsen må spille baglæns, hvilket han jo ikke så gerne gør. Conor O'Brien, og så ind til Abdullah. Fantomredning af Nikolaj Larsen, der efterhånden har haft en tre stykker af dem. Anders K. har ikke kræfter til at løbe den op. Og slutsignal fra Anders Poulsen. Kæmpe jubel blandt de 5.289 tilskuere i Aalborg. OB er altså op på en delt førsteplads efter en rigtig medrivende fodboldkamp.